I Roskilde, 25 km syd for Frederikssund, finder vi Vikingeskibshallen med de sensationelle vikingeskibsfund fra Roskilde Fjord. Et museum for de eventyrlystne og sejlglade kan ikke ligge bedre. I vikingetiden begyndte også Roskilde Domkirkes historie. Harald Blåtand gjorde danerne kristne og byggede en kirke på stedet. Senere, omkring år 1175, påbegyndte biskop Absalon, grundlæggeren af København, en teglstenskirke samme sted. En af de første murstensbygninger i Danmark. Naturligvis har det også præget kirken, at den siden 1400-årene har været kongeslægtens foretrukne gravkirke. I de 4 store kapeller, koret og begravelsespladsen fra 1985, er der i alt begravet 20 konger og 18 dronninger.